Den her 3D Studio Max video her se lidt på, hvordan man arbejder med, øh, med sine objekter. Hvordan man kan modificere dem og ændre lidt på dem. Så jeg prøver lige først at tegne en, en boks her. Sådan her og sådan her. Det man kan se der sker hernede, det er at øh, hvis jeg trykker på min modifier her. Det er at jeg har min boks her, og så kan jeg så ændre på størrelsen. Så jeg kan sætte den her til 50 gange 50 50, og så lave en der er 100% øh, firkantet. Hernede har jeg mulighed for at inddele i segmenter. Nedenunder. Det vil sige hernede kan jeg sætte. Så nu har jeg kun et, et segment per side kan man sige. Og der kan jeg så prøve at inddele i, i, i mere eller mindre dele. Alt efter hvad man nu skal bruge det til. Øh, men den her boks har jeg, jeg har ikke så mange andre muligheder. Hvis jeg, du gør det at jeg højreklikker på den. Og konverterer den til en Edible Mesh. Så får jeg som muligt et lille plus heroppe, og det betyder, at jeg kan gå ind i nogle forskellige elementer. Øhm, vertex, det kan man sige, det er hjørnepunkterne her. Der kan jeg tage fat i hver enkelt lille hjørnepunkt her. Flyt på, på dem, hvis jeg vil det. Og den måde ændrer på min figur. Ctrl-Z. Øh, faces, det er halvsider her. Hold Ctrl ned, kan jeg vælge to. Og poly polygoner, det er hele sider her. Edges er kanter. Så man er altså så mulighed for at, at, at gå ind i sit objekt her, øh, og så modificere lidt mere på det. Nu prøver jeg lige at tegne, går jeg lige herud, og så vælger jeg mit objekt her, og sletter det lige igen. Så prøver jeg at tegne en, øh, en svær her, øh, og der kan jeg så igen inddele segmenterne og sætte radius hernede. Nu prøver jeg bare at tegne en op her, sådan her, og så kan jeg sætte radius til 40 for eksempel. Øh, igen... Hvis jeg højre klikker på den, så kan jeg konvertere den til en Edible Mesh. Jeg får det lille plus her, og så kan jeg gå ind i det her Vertex-niveau, det vil sige, at jeg kan vælge nogle Vertex-punkter. Hvis jeg nu prøver at tage mit Front View her, og så lige zoome det op, øh, så har jeg altså mulighed for at sige, at øh, jeg vil arbejde med de her Vertex-punkter her, dem vil jeg gerne flytte. Så kan jeg gøre det, at jeg flytter dem lidt ned Øh, de her vertex -punkter her, dem vil jeg gerne øh, zoome lidt på, så trækker jeg min figur lidt ind, øhm, så på den måde kan jeg altså, zoome lidt ud, jeg kan også tage fat i, i de aller yderste punkter hernede, og tage fat i dem, og trække dem lidt ud, og så videre og så videre, øhm, kan jeg altså ændre på min, øh, på min figur, sådan at jeg til sidst får den, ønskede ønsket effekt eller den øh, ønskede figur jeg nu, nu gerne vil have. Sådan her. Jeg prøver lige at at zoome ud igen. Så Se, nu ser jeg min, min figur, den ser, den ser sådan her ud. Øhm. Og hvis jeg gerne vil have den så lidt mere øhm, homogen eller lidt mere en ikke så kantet, så kan, jeg, øh, så kan jeg lægge nogle nogle modifiers på. Og jeg kan trykke på M Så kan jeg lægge øh, Meth smooth for eksempel på her Og så sætte den her til, til 2 Så bliver den sådan lidt mere øh, Lidt mere organisk Godt Nu prøver jeg lige at lave en En anden figur her Så jeg tegner først en øh, En box Sådan her og sådan her. Og så sætter jeg lige målene herovre. Den skal være 200 gange 100 og gange 150. Og så får jeg lige zoomet det hele ud her. Og så nu sætter jeg den her lidt ned. Den sætter jeg til 120 i stedet for. Så har jeg min boks, og jeg inddeler den i nogle forskellige segmenter her. To her, To her, to her, og tre heroppe, og tre heroppe. Sådan her. Øhm, nu vil jeg prøve at se om jeg kan lave det her om, øhm, ved at, at, at flytte på nogle af de her ting, som jeg viste før. Så jeg gør først det, at jeg højreklikker på den, og så konverterer jeg den til en edible mesh. Og det gør så, at jeg kunne, for det første kunne jeg lægge den der hedder mesh smooth på det man kan se det er at de her modifiers de kommer så til at ligge her Og det kan jeg så ændre på De her tal her, så kan jeg se så bliver det sådan en lidt mere øh, Organisk figur her Nu sætter jeg den her til 0 Det vil sige at jeg fjerner min Min modifier faktisk øhm, Så går jeg ind i mit edible mesh her Og så vælger jeg mine vertex punkter Og så tager jeg lige her i Front view her Jeg tager lige side view her det er vist bedre sådan her. Så tager jeg fat i mine øh, her. Øh, jeg vælger vertex her. Og så vælger jeg de her vertex her. Så jeg har jeg valgt alle de her vertex -punkter. Man kan se hvor mange man har valgt herovre. Der er 12 valgt. Og så siger move. Og så prøver jeg at trække dem her ned. Sådan her. Og så kan jeg gå tilbage i min mess smooth her. Og så prøver jeg at ændre på den her parameter her. Så bliver den, kan sige, mere afrundet for oven end for neden. Øhm, når jeg har gjort det her, så kan jeg, jeg kan også lige få forvist, Skal vi se her? Hvis jeg vil have mit mass smooth her. Så kan jeg få vist de oprindelige, øh, de oprindelige punkter herude. Øhm, så. Øh, eller jeg kan trykke på min. Øh, min oprindelige figur her med smooth. Så den her. N når det her så er gjort, så kan jeg gøre det, at jeg konverterer det her en gang til. Det vil sige, at jeg kan konvertere den her nye figur her til en editable mesh Så jeg øh, går op her, og så siger jeg, øh, trykker jeg på E, edit mesh Og så lægger jeg sådan en ny modifier på. Det vil sige, at der bliver nu lavet nye faces til den nye figur, som jeg havde, som jeg havde konverteret før. Øhm, og den nye figur her, der er også et plus på, og der kan jeg gøre, igen gå ind i mine, enten i mine vertex punkter, i det her tilfælde vil jeg gerne ind i mine polygoner her, og så tager jeg bare her i mit, øh, i mit top view her, det zoomer jeg lige ud, og så vælger jeg de her, holder control nede, og hvis jeg nu kommer til at vælge en for meget, kommer jeg lige til der. Så holder jeg Control alt og trykker på den en gang til. Så deselekter jeg den. Men jeg vil med at holde Control nede. Og så vælger jeg så med den her. De her elementer her. Sådan her. Sådan her. Og så zoomer jeg lige ud igen. Og så vil jeg prøve at trække dem her de her øh, figurer her ned så, så, så jeg er stadig i mit polygonniveau her. Så går jeg her ned i, no, i min modifier liste her Og så vælger jeg den der hedder extrude. Og så prøver jeg at skrive minus 40 for eksempel her. Så gør den simpelthen det at den trækker. I kan se at den trækker facerne ned i figuren. Øh, så på den her måde kan jeg altså få øh, få lavet en eller anden en, en ny figur ud fra ud fra det her det, kunne, her, det kunne godt lide lidt en, en, en brødrester eller noget andet. Øh, hvor man ligesom skulle, skulle bruge, bruge et øh, et hul i øh, selve figuren. Når jeg vælger de her elementer her. Hvis jeg går ind på vertex niveau. Øh, så har jeg mulighed for at øh, trykke den der hedder ignore backfacing. Det vil sige, at hvis jeg nu kun vil arbejde med nogle med, med de øh, vertex punkter, som er foran her, så kan jeg trykke den her af, og så kan jeg så ligesom vælge nogle, nogle øh, vertex punkter her. Så vælger den så kun de yderste her og ikke dem der ligger inde bagved her. Hvis jeg nu havde, hvis jeg ikke havde, hvis jeg ikke havde brugt den her ignore backfacing, hvis den er slået fra, så vælger den både det forreste og det bagerste, kan man se her. Og så slår er den til, så vælger den kun de øh, vertex punkter, som er Forrest her, og dem kunne jeg så vælge Move på Hvis jeg ville det oh. Sådan her For eksempel Igen kan jeg gå ind og lægge en øh, En modifier på her jeg nu lige trykker ud af det her Ud af det her Og så kunne jeg lægge en masse smooth på en gang til Hvis jeg vil det med smooth Den kan jeg lægge på der Så bliver den igen øh, mere blød og organisk heroppe for oven Og så kan jeg ændre den her Man skal passe på med at ikke sætte den her alt for højt op for Så går computeren simpelthen helt, helt død Men I kan prøve at se her At øh, billedet her er, er et, meget sådan, et meget organisk øh, figur Jeg har fået, fået lavet her Med et øh, hul ned i her Jeg kan prøve lige at rendere et enkelt billede ud af den her se hvordan det ser ud. Og der kunne man selvfølgelig godt have ændret den her dybde her til en anden øh, til til måske en lidt højere værdi, sådan at, at den gik helt ned i bunden eller øh, det, det skal man lige det skal man lige vurdere. Men, men øh, det er altså en lille øvelse i hvordan man kan arbejde med de her subniveauer her og øh, arbejde med med det der hedder Mass smooth.